Hvis jeg skal låse mønsterfarven, det har jeg brug for, når jeg skal strikke mange masker med bundfarven, for at mønsterfarven ikke bliver løs bagpå. Jeg gør det, jeg strikker lige et par masker med bundfarven, så siger jeg, nu vil jeg gerne låse. Og det jeg gør, normalt vil jeg jo gå over og strikke bundfarven, men når jeg skal låse, så går jeg nedenunder og strikker bundfarven, og så bagefter går jeg over igen, og så på den måde blev min mønsterfarve låst. Og så strikker jeg videre. Når man låser trådene, er det vigtigt, at man ikke gør det samme sted på hver omgang. Fordi så får man ligesom nogle markerede masker, hvor man har låst det samme sted. Det er vigtigt at lige skifte på omgangen. Så hvis man for eksempel gør det her mellem anden og tredje, så på næste omgang kunne man gøre det mellem tredje og fjerde.